Ja, det vi ser er så en vejledende løsning til opgave 2919. Først skulle vi finde ud af, om DVD-shoppen skulle optage spil som del af deres sortiment. Her har vi lavet et skema, der viser de forskellige varegrupper, omsættelige, månedlig omsætning, bruttoavancen og bruttotjenesten, arealer og prioriteringen herover selvfølgelig. Og her kan vi se, at spil giver en omsætning på 296.000 per måned kroner, en bruttoavance på 50%. Det giver en bruttofortjeneste på 148.000. Det her er selvfølgelig et areal på 40 kvadratmeter. Det giver en omsætning per kvadratmeter på 3.700. Derfor kan vi sige, at det vil være en god investering for DVD-shoppen at optage spil som en del af deres sortiment, da det giver en bruttofortjeneste på 148.000. Dernæst skal vi opstille en fordeling over forretningslokaler og arealer og beregne den samlede bruttofortjeneste. Her ved vi, at virksomheden kun har 105 kvadratmeter til rådighed. Og premierefilmen fylder 50 kvadratmeter og giver en bruttofortjeneste på 192.500. Spil 40 kvadratmeter og giver en bruttofortjeneste på 148.000. Og børnefilm kan så få 5 kvadratmeter, som giver en omsætning på 54.000. Det giver en samlet bruttofortjeneste på 394.500. Dernæst skulle vi så finde ud af, om virksomheden skulle leje nabolokalet på 40 kvadratmeter, så de kunne få hele 145 kvadratmeter. Og der skulle så beregne den samlede bruttofortjeneste. På samme måde som før, med prioritering af de forskellige varegrupper, og så er beregnet samlede bruttofortjeneste som 505.500. For at så finde ud af, hvor meget huslejen vil blive 40 kvadratmeter så må koste, så har vi så taget en samlet bruttofortjeneste på 145 kvadratmeter og minus med en samlet bruttofortjeneste på 105 kvadratmeter, og det giver så 111.000. Det vil sige, at huslejen på de 40 kvadratmeter må højst koste 111.000, før det kan betale sig at leje 40 kvadratmeter.